Dag, det er Pæne, og jeg spiller Skyland og som en af mine venner lige nu. Så vi skal til i gang. Så skal vi tage, hvor vi smider hinanden ud, eller hvad? Ja, Godt. Vi tager, hvor vi smider hinanden ud af banen. Vi tager den grønne her. Ja. Det bliver bare det samme, som vi bare havde her. Det kan bare være det. Nej, jeg bliver bare her. Tak. Det kan du også lov til. Og hak. Ja. X. Mød. Chop. Chop. Det er sjovt navn, han har med. Nå, lad os se, hvem der bliver slået ud først, mand. Det bliver svært, det her. Det er den store bane, vi kan blive slået ud af. Teleporter. 3, 2, 1. Kæmp! Woohoo! No! Jeg er ikke så god til at spille det. Jeg lærte det faktisk første dag, men jeg har det vundet mange gange. Kan du? Fuck, what? Åh! Jeg får meget dig hurtigt op, mand. Nej. Øj, der er tæt på. Nej. Woo! Ja, man. What? Hvordan er det her? Nej. Skal vi tage en ny bane? Ja, med det samme udregning. Jeg har vundet andre, men jeg kan bare ikke. Ja. Det er bare det nemmeste. Ud af ringen, det er altså noget af det sjoveste. Ja, det er også det, jeg nemt kan finde ud af. Ja. Skal vi tage den der olie igen? Det er jo det, vi glider hele tiden. Ja, vi tager en, hvor vi glider hele tiden. Kan du ikke også det? Nej, jeg bliver bare med at være ham der. Han er sjov nok at være. Hvem vil du være? Så tager jeg ham der. Okay. Så tager vi ham. Diner. Latterligt, han siger så. Ja. Steamworld, ja. Det er et godt navn til den. Jeg synes bare ikke, det ligner et rør. Jeg synes, det ligner et skaterplan. Ja. Så når man kører på sidste side. Okay, jeg er dernede. Jeg har en chance. Hvor flyver? Kom nu. Kan du så komme med? Ja, du fløj bare også bare virkelig snart jeg slog. Kan du så komme ud med dig? Væk! Kan du komme væk? Det er det, jeg har lyst til. Jeg vil hjælpe dig væk. Så kan vi lige få det til at slå 6-3. 5-3. Wow! Nej! Du er glat! Du er glat! Jo! Mærkelige ting. Ja, jeg får snart en YouTube-kanal med okay, og jeg tror Fanscapes laver en lille video og siger, at jeg har fået den, når jeg får den. Gør du ikke det? Jo. Så kan I lige få det at vide, når jeg får den. Men jeg skal også snart lave en video. Jeg tror nok, jeg skal sætte den. Yes! Nej! Så fløj du ud af banen! Der står 5-4 til mig. Det kan man jo ikke se på det her jo. Alt det er fint. Nå, skal vi tage en anden bane, hvor vi skal ryge ud af?
Ej, kan du ikke tage en anden? Jo. Så tager jeg... Ja, tager jeg. Så var han der. Nej, du skal ikke komme på, det er jo mig, der skal vælge først. Så også. Jeg vil hakke og brænde. Nu kan du sagtens sætte den. Så tager jeg den der. Yeah! Det bliver sværkamp nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg siger snit og hak. Du skal huske at trykke af. I skal bare lige vide det på Wii, hvis I kan se det. Så er det på Wii, vi spiller. Ja. Kender du banerne? Ja, den har jeg. Så synes jeg ikke så god til det. Jeg har faktisk en gang med ham. Wow! Okay, det var så hurtigt, jeg fik dig ud med. Nej! Ej, jeg var meget tæt på at være indenfor. Sådan ikke. Det var død noget om det der. Ved du godt, jo længere tid vi spiller, jo mere XP får man. Skal vi tage en gang til med dem? Skal vi lige se, at vi har en time, skal vi Vi kommer tilbage. Vi har lige en lille drikpause. Vi kommer tilbage om lidt. Så er vi tilbage efter pausen. Nu skal vi spille videre. Og det er Victor HB. Vigo HB. Ja, så er Vigo. Ej, nu skal vi stille. Det ser kan være. Nu skal du tage en kamp mere. Ja, den samme. Ja, Hvorfor ikke? fordi... Kom der. Ja, vi har lige været oppe og købt lidt tip på vores købmand. Igen. Ja. Det var igen. Ikke nej. Den her base, det var det sjove. Er du klar til at blive tæsket? Hvorfor det er meget til så godt. Det kører. Hvad gør du? Nøj. Det er vores billede, altså. Det er helt slag. Den vej vil jeg gerne. Ja, jeg ved ikke, hvornår jeg får den YouTube-kanal. Jeg tror, det bliver inden for nogen, jeg ved det ikke. Men jeg tror i hvert fald i dag, jeg laver den intro. Så, ja. Ja, jeg laver den nok i dag. Godt. Jo, jeg synes nok, det Jeg har ikke alt det der rigtige reklamer, hvis jeg vil gøre det til det. Så det skal jeg lige vide for. Nej! Ja, det er også godt. Ja. Vi skal lige have en tid. Nej.
Prøv lige at... Skal jeg lige stemme af? Skal vi ikke? Skal vi tage en ny kamp i den her verden, eller skal vi tage en ny verden? Ny verden. Okay. Vælg din arena. Ja, jeg skal være. Hvad skal du have? Ja, okay. Hvad? Ja, okay. 3. Igniter. Move. Spyro. Ja, Ja, klokken er nu. Ommefugl. Teleport. Det er ikke så vigtigt, det her. 3, 2, Så vi går i gang. Klokken er cirka 20 minutter i en anden. Klokken er cirka 20 minutter i en. Nej, det er godt. Yes. Nej. Hahaha. Du har ikke ødelagt din karriere endnu. Jeg har 5 stjerner på til. Jeg sagde en dommer. Vælg din arena. Ja. Den har vi ikke spillet endnu. Faktisk med at slå hinanden ud. Igniter. Move. Spyro. Now 3, 4. Hvis du vinder igen, så bliver det. Du har vundet de første valgte kampe undtagen. Undtagen det. Så du er heldig, hva'? Ja, når jeg får min YouTube-kanal på Google, så spiller jeg nok lidt Dirt, og lidt Skate 3. Dirt 3 og Skate 3. Jeg ved ikke lige, hvad jeg starter med, men virkelig fedt kan jeg ikke gøre det. Så der kommer nok lidt ud med det. Ja. Jeg er her. Goodbye. Ej, mand. Du giver mig en chance. Det er derfor, du skal være en afstand, når jeg er en nærkamp. Det samme igen. Vælg din arena. Så Steam, ja.
Så er altså den store her nu. Gør du bare. Ignite off. Move. Free race. New weapon. Ja. Du må hellere ryge ud. T-Rex. Kom ind. Så. Ja. Hvis du vinder over mig i den her, så er det ikke, hvad der er sket for mig at bare gå. Ja. Det var ikke det. Sådan her. Jeg har faktisk min egen fordel. Se på det der. Ja. Tæt på. Ej, du. Du er ældre end dig. Det er fint også her. Ja. Ej, tæt på, jeg fik det ud. Så også, ja, jeg har faktisk 2 videoer. Ikke for det. Jeg har ikke en anden. Den ene ligger på Qtex kanal. Jeg kan søge det, den hedder Victor Helam, og så er en anden Victor. Jeg kan prøve at se, og den ene. Jeg kan lide at lide den anden er kørt. Ej, det er godt. Og jeg har slet ikke ramt dig en gang. Ja. Jeg fik det som det var T-Rex. Ej, mand. Jeg er sygt stjernet. Jeg er travlt, så fik jeg da ud. Det er den grønne. Skal du også være sværkæmper, eller hvad? Hvad? Skal du også være sværkæmper? Ja.
Peter, prøv at stjåle, synes jeg, at du skal igennem. Ignitor. Move. Chop, chop. Hvis jeg på Peter, kan jeg ikke igennem stjåle. Okay. Ommebuder. Teleporter. 3, 2, 1, kæmp. Ja. Jeg hørte bare vinde en gang. Og det er tæt på. Okay. Hvis vi tager sådan en der, så er det altså ej, mand. Det er meget godt egentlig. Hey, vi kan tjene penge på det her, og så kan vi gå ind og opgradere, så kan vi gå ud igen og begynde at energi. Kan vi gøre sådan noget? Men jeg skal lige prøve en anden med den der. Anden med den samme bane. Ja. Skal vi lige prøve den en gang til? Ja, ja. Okay, så skal jeg altså lige prøve ham. Jeg smadrede dig sidste gang. Ignitor. Move. 3 race. 3, 2, 1, kæmp. Må ikke have nogen af de ting her? Derovre. Fuck. Ja. Ja, det er der skyder. Hvis du vinder igen, så bliver jeg sikkert endnu mere. Det skal væk. Det gider jeg jo aldrig endnu mere. Så jeg med for, yes. Når jeg får den nye kanal, så skal jeg, tror jeg, så kommer det til at det er 2, og så har jeg en opsættelse på svingerne nok, men det er så også på lysende gønner. Så har jeg den tror jeg sælger så og så tror jeg køber lidt uanset hvor jeg er, så fremgår du mig. Du vinder igen. Nej! Hvad skal man der for mig? Hey, Victor. Vi går ind og opgraderer. Så vi går ind og opgraderer, og så kommer vi tilbage.
Så er vi tilbage igen. For at sige, ja, jeg sidder her og min venstre. Og vi skal i gang igen. Vi har fået opgraderet personerne. Jeg kan heller ikke se på hans Skylander. Den er på det. Men han skal begynde at skyde nu. Igniter. Move. 3 reds. Ja. Hvorfor bruger du ikke skyde? Det er meget godt. Har du landet lige der? Ja. Jeg må lige komme ud. Wow, det er sjovt. Jeg kan ikke komme tæt på det, lige snart du slår ned i jorden. Det kan jeg bare. Jeg vælger en ny. Så prøver jeg det nu her. Ja, ja. Der. Oprettet. Nå, nej. Charger. Move. Igniter. Det er jo sjovt, hvis du tager det igen. Ja. Nu var min ord, jeg blev den. Det kan du se. Ja. Hvad er du igen, hva'? Prøv at se, hvor højt op vi kan gå, mand. Når der ikke er slarm. Slarm, det var 10. Slarm. Altså, det er slim der.
hvorfor det er, jeg kan dø. Kan jeg komme til midterne? Det kan du også. Yeah, Kom her. Er det ikke bare det ting, du gav mig? ja, men det er ikke. Men nu er det der. Nu er det selv for. Forstyrrelse. Og det er en af de dårlige, jeg har valgt. Man kan ikke spille med 100 venner. Ja, jeg snyder slet ikke. Nej, slet ikke. Det gør jeg faktisk ikke. Nej, slet ikke. Cha-cha. Move. Trigger happy. 3, 2, 1, kick. Det er pengeskab, du kaster med. Jeg tror, du har mistet forstanden. Jeg synes, du kan med pengeskab og penge, mand. Jeg vil have de penge der, så kom her. Ja, værsgo. Der er en pengeskab. Nej, jeg vil have de penge. Ja, så må jeg jo ikke noget kærester. Skal du spille, menneske? Ja. Ej, hvor er det fedt. Jeg synes, at det svin kommer helt ind. Jeg synes, det er meget ude i hjørnet, eller meget. Nej, jeg tror ikke, jeg har det. Nej, det er ikke lyst til. Nå, det bliver du nødt til. Haha. Jeg gjorde det jo, gjorde det bare. Yes. Var det ikke en idé at kaste efter mig, så var væk? Goodbye, Wood. Og det er ikke engang løgn.
Vi tager en til, at mit panser er overlevende. Mit panser er overlevende. Jeg kan tåle alt. Hvem vil du være? Skal jeg nu tæve dig igen? Chop, chop. Move. 3 rest. 3. 2, 1. Rex. En giant. En giant det er en kæmpe. Jamen nu ramler man. Nu ramler. Han kom væk. Væk. Det er ikke lyst til. Han må også komme væk igen. Der er jo ikke nogen døre over. Yes. Ja, kom godt stormer, mand. Woohoo! Du ser på, at du kommer ud fra dig. Jeg var udenfor. Ja. Don't we? Fordi jeg nåede at komme ind. Ja, du var udenfor. Det var du. Nå, det er det, vi ikke gør. Nu går det nu. Hvad har jeg gjort der? Jeg tror måske faktisk, jeg kan få lavet en julekanal på søndag. Kan du godt lide det? Hvorfor lavede jeg ikke det? Den vej vil jeg gerne. Den vej vil du gerne. Nej, mand. Klovn. Ham der. Ham der. Der. Han er en klovn. Nej. Skal vi køre dem til sit chap chap? Chap chap. Vi har optaget 13 minutter. Nå, YouTube. Vi ses.